Jeg kalder dem her for bag med svinekød. Jeg er dog lidt i tvivl om, det er det korrekte navn til dem her, men uanset så smager de i hvert fald virkelig skønt, og så er de asiatisk inspireret. Det første jeg gør, det er at forklare min dej, gær og stultemotur dansk vaninskål, lad lige det stå i et minut, før jeg tilføjer salt og sukker og olie, og så rører jeg lige det sammen. Så tilføjer jeg bagepulver og hvedemel, og så lader jeg ellers bare mine røremaskiner røre godt i dejen, måske cirka en 5 minutters tid. Herefter så er det bare at dække dejen til og lade den hæve i en times tid. Imens så skal jeg have klaret mit fyld. Jeg hakker løg fint, jeg hakker forårsløg. Så river jeg hvidløg og ingefær. Og så river jeg også en stor gulerod. Jeg bruger hakket svinekød. Brug gerne svinekød med høj procent fedt. Så kører jeg det sejt med salt på min røremaskine. Og så snart det er kørt sejt med salt, så tilføjer jeg sesamolie, maggiaroma, brun farin og alle mine grøntsager. Og så er det også bare at røre det til en lækker fars. Når min dej den er færdig med at hæve, så er det bare at få den ud på bordet. Og jeg ælder den bare lige en lille smule, og så deler jeg ellers dejen op i 20 portioner. Når de er delt op, så får jeg rullet dem alle sammen til sådan nogle helt små boller. Og hvis man arbejder knap så hurtigt i køkkenet, eller hvis man bare står virkelig og hygger sig, så overvej eventuelt at tage et fugtigt viskestykke og lade de her små boller ligge under, så dejen den ikke tør ud. Når de alle sammen er rullet til boller, så er det tid til at få rullet dem flade en af gangen. Og jeg drejer dem lige sådan 90 grader en gang imellem, mens jeg ruller for at så vidt muligt sørge for, at de bliver runde. Men altså bliver det ikke helt runde, så gør det ikke så meget. Det vigtigste er bare, at vi kan lukke dem her om fyldet. Kom en god portion fars i midten. Og så er det ellers bare at ligesom tage det her dej ind, og mine hænder er så meget i vejen. Det beklager jeg, men ligesom flytte dejen indover, så den lukker sig ind over fyldet, så den samles på midten i sådan nogle små lag. Men det vigtigste er virkelig bare, at fyldet det bliver holdt inde i dejen. Så tryk endelig godt sammen på toppen, så der ikke er nogen huller. Og sådan her kommer min til at se ud, og det gentager jeg bare med alle 20 portioner dej. Jeg placerer dem alle sammen på et stykke bagepapir, og så klipper jeg dem ud. Og så gør jeg bare lige, så de har lidt bagepapir at stå på i min bambusdamper. De her, de skal nemlig dampes. Og jeg lægger 7 i to af lagene og 6 i det nederste lag. Og inden jeg damper dem, så lader jeg dem altså lige hæve i 30 minutter mere. Men her skal de dampes, og jeg damper dem i cirka 18 minutter. Men tag eventuelt en og tjek den for at se, om dej og fars er færdig. Herefter så er de klar til servering.